En gang imellem tager jeg minderne frem og fordyber mig i dem. Og jeg føler det, som om jeg stirrer ind i en ild, der er ved at gå ud. Farvel, Axel. Tak for besøget. Tak for din bog. Farvel, Gertrud. What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me.